masser af boder og masser af mennesker. Og det er ikke, loppemarked det her, det er faktisk nye ting, det er krammerting, der er alle mulige ting, hjemmelavede ting, håndværksgjorte ting. Og så er der herovre er der blomster, og det er faktisk nogle lidt specielle blomster. Hvad er det, der gør de her blomster lidt specielle? De her, tænker du på dem her, det er forskellige arter af fuchsia. Men det er noget almindeligt noget fuchsia, kan man ikke sige det? Jo, altså de der sorter af fuchsia, de er almindelige, de her er ikke så almindelige. Men ellers så har vi alle mulige forskellige sommerblomster til udplantning i haven og i udplantning i krukker og altankasser osv. Det her, det er noget af det sidste, vi er tilbage. Vi skulle gerne have solgt ud i løbet af de næste par uger. Og så kan jeg se, der står på de skilt derhenne, at det er økologisk. Hvorfor skal en potteplante være økologisk? Altså, alt det vi har her, det er økologisk. Krydderurter og grøntsagsplanter til udplantning i drivhuse og i haven. Det er alt sammen økologisk. Og for det skal være økologisk, det er en meget lang diskussion. Det skal det primært for at skåne vores miljø. Og det er uanset om det er potteplanter eller grøntsagsplanter eller hvad det er. Er det ikke fordi, at man skal spise... spise dem, at vi producerer potteplanterne grønt. Det er simpelthen fordi, vi tænker på miljøet og dem, der arbejder med potteplanter i et gartneri, hvor de sprøjter. De er altså også udsat for en vis fare. Pudselig nok, så købte vi Grenes Mænden købte gartneri fra en gartner, som er blevet syg af at bruge nogle af de gifte, som man bruger i almindelig gartneri. Det var et giftstof, der blev brugt mod snudebille, som kan være et slemt skadedyr i gartnerier. Hvordan sælger I jeres produkter normalt? Fordi det er vel ikke normalt, at I sælger på sådan en marked som det her? Nej, det er noget, vi er begyndt på at opsøge sådan nogle markeder for at komme ud og vise os ud af til. Ellers så sælger vi på vores adresse ude i, på Snubbe Korsvej i Tostrup. Der sælger vi hver dag fra midt fra klokken 9 til klokken 15 selv har vi åbent derude, også i weekenden. Men når I nu er på sådan en marked, kan I så mærke, om det gør det nemmere at sælge tingene, når der står økologisk på? Det gør det. For mange er det afgørende, at det er økologisk. For andre er det bare, fordi vi har nogle pæne produkter, nogle flotte blomster, og vi prismæssigt ikke ligger højere end de andre. Så det er for nogen betyder det en hel del, at det er økologisk, fordi der er nogen, der går meget op i, at det er produceret på en miljømæssigt forsvarlig måde. Så skal jeg her til sidst skal jeg lige høre dig. Nu der er også en del udplantningsplanter. Der er nogle grøntsager. Hvad, det er gurker, tomater og sådan nogle ting? Ja, det er gurker, tomater, auberginer, peberplanter, meloner, squash. Squash det er til udplantning på friland. Og så har vi så også krydderurter til både til udplantning på friland og i drivhus. Vi prøver at have så stort et sortiment som muligt. Vi har også en hel del forskellige sukkulenter, altså planter, der tåler udtørring i længere tid. Men altså, nu de her grøntsager, altså gurker, tomater, er det ikke lidt sent at plante dem ud? Vi er jo henne i juni måned. Kan man godt gøre det stadigvæk? Det er bestemt ikke sent. Altså, man kan plante ud helt hen til Sankt Hans. Altså, hvis man har nogle forkulturer og nogle andre ting, eller man har blomsterplanter stående, som man planter ud på en af. Man kunne have gjort det tidligere, men det er absolut ikke for sent. Især ikke sådan noget som agurk. Det må man endelig ikke plante for tidligt ud, fordi så risikerer man simpelthen, at de går til. Især den maj måned, vi har haft, hvor der har været flere nætter med temperaturer ned til 4-5 grader, der er det ikke smart at plante sådan noget som agurker og meloner ude i koldhus. Fordi hvis jeg køber sådan en agurk for eksempel, hvornår kan jeg så høste den? Du kan høste den første agurk om... Nu skal vi lige passe på, hvad vi siger med vejret, men hvis vi får nogle dage med sol, så kan du høste den første agurk om 14 dage til Sankt Hans. Du kan se, sådan en som den derovre, der har vi allerede små agurker på. Og når først den bliver plantet ud, og vi forhåbentlig får noget sol, den bliver vandet hver dag, så er der agurker til Sankt Hans. Godt, tak skal du have. Ja, som man kan se, så er der altså masser af ting at komme ud efter og kigge på det her marked. Det er jo et stort marked, og festivalen er også stor. Der går en masse arbejde forud for at stable sådan et arrangement på benene. Vi har haft et ING-hold ude og kigge på forberedelserne til den her festival. Så lige om lidt så kan man så se med på de billeder, vi viser nu, hvordan det har foregået her i formiddag under de sidste hektiske forberedelser til festivalen.
Ja, jeg skal lige huske at sige, at de billeder, vi lige har set netop nu, de er fra i formiddags, hvor der blev stillet op og blev gjort klar til den her Pilemøllefestival. Den bod, jeg står ved nu, er jo en af krammerboderne, men jeg har valgt den, fordi jeg simpelthen synes, den er så flot. Og Mike, du er fra England. Hvad laver du her i den her bod? Jamen, jeg synes, det kunne være meget sjovt at komme og lave nogle brændermandler og nogle kernisede æbler til jeres festival her i Pilemølle. Har du solgt nogen? Ja, det har jeg fået rimelig godt i dag, synes jeg. Altså, i forhold til de mennesker, der har været her, så jeg er tilfreds. Ja. Og vejret har været med dig? Ja, det er absolut perfekt. Altså, det skal ikke være så varmt, når man laver mad, fordi ellers folk kan ikke give det at spise. Altså, det skal være lidt... Altså, det kan ikke være så varmt, synes jeg. Hvordan lokker du folk herover? Jamen, så har jeg lidt duft. Når jeg har færdig med at lave mine mandler, så kom lidt vanilje i vandet der, så sendte det sådan noget duft over hele pladsen, så forhåbentlig lokker noget folk herover. Så. Er du her resten af dagen og i morgen også? Ja, helt sikkert. Til klokken 5 tror jeg, det er i dag, og så hele dagen i morgen. Okay. Så. Må jeg lige smage på en mandel her? Ja. Må jeg få opskriften? Ja, det må du helt sikkert. Det er meget, meget enkelt. Det er bare vaniljesukker, sukker, mandler og vand. Og så vand skal simpelthen koges væk, indtil det bliver sådan nogle tør masse tilbage. Og så er det i hemmeligheden bare til at bruge nogle kræfter til sidst, så den ikke klister fast. Altså, det er det svære. Er det herovre i gryden, du laver om? Ja, jeg har en speciel gryde her, som er lavet i Frankrig til slik. Og den er kobber og stål, som er blandet sammen. Og den er specielt lavet til slik, hvor den fordeler varmen halv vejen rundt. Så det bliver ikke nogen varme steder på, så den kommer ikke til at brænde på. Så du bruger gas under, ikke åben ild? Altså? Nej, det har jeg prøvet at lave med åben ild. Altså, kan du se, min stand den er lavet, jeg plejer at stå til middelaldermarkedet rundt omkring, for eksempel ind i Trøjhusmuseum og forskellige middelaldercenter. Og det har jeg prøvet at lave med smidens metode der, men det er meget svært, fordi så skal man også stå og pumpe med ben også, så man får luft op for nedunder. Kan det også blive for varmt så også? Ja, men det bliver også meget varmt, når man står, specielt hvis solen skinner ned på en også, og så får man også varme op for gryden der, så det kan jo godt være meget varmt. Simon Gang, laver du det her til hverdag, eller er det sådan en fritidsbeskæftigelse? Det er bare noget, jeg laver for i weekend eller sjov eller nogle gange. Vi tager på ferie også i Sverige, i Gotland og nogle forskellige markeder, konen og børnene og sådan noget. Okay. Så der kommer også en masse oplevelser med at tage rundt? Ja, det er jo det helt sikkert. Det er middelaldermarkedet, det er den, jeg laver de fleste dage. Altså. Mm. Og det er vi jo klædt ud i middelaldertøj, og børnene er klædt ud. Og så er det ridderturnering samtidig, så er det en stor oplevelse for børnene. Altså. Okay. Den er meget sjov. Det der med æblerne, det skal jeg også lige have på det rene. Ja. Hvordan, er det bare helt almindelige æbler, eller skal de koges først, eller hvordan gør du? Det er en helt almindelig, frisk, saftig æble indeni. Helst lidt surligt, synes jeg. Fordi når den skal sidde med sukker på, så det er en god blanding, altså, at æbler er lidt surligt. Og så får man det der søde kant rundt om. Det er også simpelthen smeltet sukker, som er smeltet ned til faktisk 380 grader. Så den er rimelig varm, det der, så man skal ikke komme fingre i. Og er det det samme, som man kommer på mandler? Er det den samme? Det er samme sukker, men mandler bliver ikke så varme. Det skal ikke blive så smelte, ellers kommer de til at klistre sammen, så kan man ikke få dem høre hinanden. Men man laver det med bare almindelig sukker, som er smeltet ned, sådan flydende. Og så er det kanel i, for min skyld. Og så med havregryn eller kokos. Ja. Vi skal lige dig, at der er en mand, der skal købe her. Det må han hjertens gerne gøre, mens vi står her. Kom du bare til. Ja, det må du helt sikkert. 100 gram til 20, eller 200 gram for 35. Ja. Eller hvis du har lige, det skulle være nogle varme der også, så er lige blevet færdig med en kog. De varme? Ja. Ja, hvad kan jeg give? Lige løn, 20 kroner. 20 kroner. Det skal vi lige have. Ja. Mange tak. Må jeg spørge dig, er det her sundt slik, du køber, eller hvad mener du om det? Det smager altså virkelig godt. Så om det er sundt eller ej, det er jeg ligeglad, men det er en god smag i det. Er det fordi, du blev lukket til at smage på det, at du så er blevet fristet nu, eller nej, kender du dem i forvejen? Jeg kender dem i forvejen, og det, jeg kan ikke lade være med. Men hver gang jeg kommer forbi sådan en båd, så skal jeg have en pakke. Er det duften, sådan der også er i luften også her? Det. Også kanel og hvad det ellers er, sukker og hvad de putter i det der. Det er simpelthen, det smager godt. Jeg har lige fået at vide, det er vanilje. Det virker altså, de trick med... De trækker mennesker over. Altså, det er det bedste ting, hvis man er så travlt, at man kan blive ved med at lave det hele tiden. Fordi det giver en meget god smag eller lugt, eller duft, skal man sige. Men når jeg er ikke så travlt, så har jeg altid lidt vand og vaniljesukker ind i gryden der, som bobler væk, så ligger det lidt omkring.
Er det en tradition, du har taget med dig fra England her til Danmark, eller er der tradition for det i Danmark? Æblerne har jeg taget med fra England selv, fordi det er faktisk en ven af mine fra Frankrig, som for 10-15 år siden, hende var den første simpelthen i Danmark til at lave brændemandler. Og hende gav mig opskriften der, og hende rejste tilbage til Frankrig nu, fordi nu er det så mange, der laver det der. Men når vi var på arbejde sammen, det var mig, der tænkte på at lave de æbler, så jeg har kommet frem og begyndt at lave æbler. Nu er hende rejst væk, så laver jeg også lidt mandler også. Så. Tak skal du have. Det var smadret spændende at høre om. I mellemtiden så er skolens, altså Pilemølles eget band, startet op med at spille. Der har jo været en kort musikpause, så jeg synes, vi skal gå tilbage til teltet og så høre lidt af Pilemølles skolebands musik. Cloud, but no rain. Tak skal jeg have.
Jeg sidder her hos Hanne Pedersen, som er zoneterapeut, og man må nok sige, at det er en lidt speciel krammerbrud, som du har lavet her i dag. Simon, hvorfor har du valgt at komme og lave zoneterapi her på Pilemølle Krammermarked? Det har jeg gjort, fordi mange folk har hørt og læst om zoneterapi, men de har aldrig prøvet det. Og det her, det er sådan et billigt tilbud, så folk kan prøve, hvad det vil sige at få zoneterapi. Jeg kan se herovre, at det koster altså 50 kroner for 20 minutter. Kan du nå sådan en rimelig fuld behandling på de 20 minutter? Ja, så godt som. Så godt som. Jeg havde en mand tidligere på formiddagen, som kom med hold i ryggen. Og jeg sagde, hop lige ind på briksen, og så rejste han sig og sagde, det var da utroligt. Sådan har jeg ikke haft det i flere måneder. Og det tog cirka 3-4 minutter. Så var det overstået. Hvad giver du sådan en, altså zoneterapi, der kan man jo gå ind og behandle forskellige ting, men det du gør i dag, er det sådan en all-round behandling eller grundbehandling, kan man sige, hvor du ikke går ind på noget bestemt, eller lytter du også til, hvis folk har nogle skavanker her? Altså jeg spørger folk, om der er noget specielt, som jeg skal tage, og har de rygproblemer eller andet, så tager jeg det, og ellers så går jeg fordøjelse og hormoner og ryg og lidt forskellige ting igennem, ja. Har du haft nogen, som så har sagt, uha, det gør ondt. Det er bestemt ikke noget for mig, der har prøvet det første gang. Eller hvordan reagerer folk på en behandling første gang? Mange folk de siger, jeg kan ikke lide, at der er nogen, der rører ved mine fødder. Jeg er kilden, men når jeg ligger 2 minutter, så siger de, at det kilder bestemt ikke, vel? Nej, det kilder ikke, men det er en dejlig følelse. De har det godt bagefter. Nu er det jo, man kan sige, jeg snakkede med din patient lige før, det er jo perfekt, det er jo dejligt vejr, det er frisk luft, der er musik i baggrunden, og der er fugle, der synger. Er det her et lidt for forvirrende sted at behandle, eller er det okay? Det er selvfølgelig ikke de optimale omstændigheder, men taget alt i betragtning, så tror jeg, der er mange, der får lov til at prøve det, som ellers ikke havde prøvet det. Det er en anden måde at komme ud med budskabet på. Jeg skal lige høre her til sidst. Hvad er det for nogle grundprincipper i forhold til zoneterapi? Hvad er det, hvorfor trykker man på fødderne, og hvad kan det gøre for kroppen og så videre? Kan du forklare det? Ja, det er sådan, så hele vores krop er afbildet nede under fødderne, hvor vi har nogle forskellige zoner. Jeg skal lige sige, det kan man faktisk se over på skiltet her bagved. Over på vores skilt, ja. Og når jeg går i gang med at massere de enkelte zoner, så vil jeg kunne mærke, om huden den er spændt, om der er en hårdhed eller en løshed. Og folk vil typisk sige, at det går ondt. Og ved at mærke på zonerne, kan jeg mærke, hvordan lunger, lever, hjerte, nyre osv. har det. Det vil sige, at hvis der er en hårdhed eller det er spændt, så er det fordi, der er et eller andet i vejen, eller hvad? Ja, altså folk kan typisk have 10, 15, 20 steder, hvor de er ømme, og dermed ikke sagt, at de er døden nær, men at deres krop er belastet og er ude af balance.
Tak skal du have, Hanne. Det var et lidt specielt indslag her for Pilemølle Festival. Jeg skal lige sige med det samme, vi er til Pilemølle Festival, selvom at det her det er zoneterapi. Lidt sjovt. Vi skal over og høre noget musik, tror jeg. Så er vi kommet på børneloppemarkedet. Der har jo været krammer og alt muligt andet, men sørme, så er der også noget for børn i dag. Og Gitte, du er jo linjeleder på børn- og miljølinjen, det som tidligere var pædagoglinjen her på Pilemølle. Og hvad har I egentlig lavet for børn i det her år? Vi har det her børneloppemarked, og der plejer at være helt fyldt af børnelopper, men det er der så ikke i dag. Jeg ved ikke hvorfor. Men så har vi ansigtsmaling, og vi har fiskedam og dåsekast, og Ishøjs største maleri har vi også.
Og så har vi sådan noget nyt i år, har vi sådan en pilemøllebillet til 40 kroner, hvor man kan prøve forskellige ting. Der er en stor popcorn og pølse og brød og sodavand, dåseskjult ansigtsmaling, flødebollekast og en fiskedam, og så en ekstra tur til nogle af tingene. Og det er 40 kroner, det er meget billigt i hvert fald. Ja, det er altså meget billigt. Hvordan har I sådan planlagt det? Har I simpelthen inviteret børn til at komme med deres loppemarked? De børn, der var sidste år, har vi skrevet til. Og så er mund-til-mund-metoden, og så har vi også sat sædler op. Hvis der nu er nogen, der er interesseret i at komme med nogle ting og sælge pladsen i morgen, så kan vi de stadigvæk nå det? Så finder vi bare en plads. Godt. Det gør vi. Du er en af dem, der er kommet her på loppemarkedet og har solgt. Jeg så det i morges, og det bunede i din bod. Nu kan vi se hernede, at... Det tyndede godt ud. Det er det. Ja. Vi havde rigtig meget med, og det var rigtig mange lækre ting, synes jeg. Altså virkelig kvalitet ting, mærkevarer, synes jeg, som ungerne har haft. Ikke? Hvor har du alt det fra? Jamen, det har de haft. Det er helt pinligt, så meget legetøj, de har haft. Det vil sige, at du har to børn, som simpelthen har fyldt alt det her rundt med legetøj? Det har de. Det har de. Hvad siger de til at sælge alt? Det er jo deres kæreste eje, eller hvad? Men det har stået på loftet i et stykke tid, og så nu sælger vi det, og der er noget nyt, de gerne vil have. Ja. Så det har bare altid. Der er din datter. Må jeg spørge dig om noget? Hej Maria. Hvad nu, når du har solgt alt dit legetøj, og du har tjent en masse penge? Din mor har sagt, du har næsten tjent 1000 kroner på at sælge alt det her legetøj. Hvad skal du bruge alle de penge til? Det ved jeg ikke. Hvad skal I bruge dem til, tror du? Noget nyt legetøj, tror jeg. Og Markus, han har i hvert fald noget nyt legetøj, der hedder Warhammer. Det skal han købe for sine penge. Ja. Hvad synes du om, at det er blevet solgt alt sammen? Det ved jeg ikke. Er det lidt sørgeligt, eller er det okay? Det er okay. Okay. Godt. Altså 1000 kroner, det er jo mange penge. Er det fordi, du har solgt det dyrt, eller er det bare fordi, du har solgt meget? Jeg har solgt meget. Jeg synes ikke, jeg har solgt det specielt dyrt. Det synes jeg ikke. Fordi et eller andet sted, jamen, så er det børneloppemarked, og børnene skal kunne komme her også med sine lommepenge og købe noget. Ikke? Ja. Så jeg synes, det har været rimeligt med folk. Hvad er rådet først? Hvad er det, folk gerne, hvad er det, de går efter? Hvad er det, de gerne vil have? Duplo, Fisher Price, Action Man, alt det der. Også meget drengeløjetøj, der var enormt velholdt. Altså, som har leget meget med, og Batman-figurer og sådan noget, som ikke fejler noget. Og så har vi også passet godt på vores ting, så det har også været flotte ting, synes jeg. Okay. Så det er røget hurtigt meget. Men der er jo stadigvæk nogle flotte ting tilbage, så hvad regner du med, at i morgen stadigvæk er en dag, hvor I kan sælge lidt? Vi kommer igen i morgen, så tror jeg, det sidste ryger. Der er noget actionmand tilbage, og Power Ranger, og nogle gode ting hernede. Ja. Jeg kan se, der er til mange aldersklasser her, ikke også? Der er også babyting. Dem har der ikke været så mange af. De er for store børnene, der har været her i dag, så det kan være, der kommer nogle små i morgen. For der er mange gode ting til småbørnene, puslespil og sådan. Så det håber vi ryger i morgen. Det er i hvert fald en god måde at købe legetøj på. Man kan spare lidt, og så får man alligevel nogle gode ting. For børnene er jo i virkeligheden lige glade, ikke? Altså... Der kom en dame, og hun gik efter én ting, og det var Batman. Det var meget skægt at se. Så hun tog, og det skulle hun have, og det var fødselsdagsgave, så det var skægt at se. Godt. Held og lykke med i morgen og med salget videre. Tak skal du have. Jan. Næste nummer er et nummer af Søs Finger, som hedder Inderst Inde, og der har vi fået vores, eller rettere sagt min lærer, har fået mig til at synge med på den her sang. Yeah.
jeg ved. Jeg tænker på det ofte, hvis det var min egen bror, så ville også jeg forvandles til et monster uden ord. Når jeg ser de forbrydelser, de mennesker kan begå, og hjælpeløs en gang, elsket uden grænser, elsket uden tvang. Hvad siger vi alle små inderst inde, kan en god sjæl forgå. Lige op i himlen her, vi har bare været så heldige i det her over til Pilemyttefestival. Det kunne betale sig at rykke fra om efteråret til her i forsommeren, hvor det bare har været fortrinligt vejr. Ikke for varmt, så folk er ved stranden, men perfekt til at gå til festival. Jørgen, hvad siger du her sidst på dagen? Er det gået, som det skulle? Ja, det er gået bedre, end meget bedre, end vi havde forventet. Vejrudsigten fra torsdag og fredag var jo sådan specielt spændende, men det har været rigtig lækkert. Vi har lige hørt skolens band spille her nogle numre, og du siger selv, at det er virkelig godt. Hvordan vil du karakterisere den her musik og det, som eleverne har ydet her på skolen i dag? Man kan se, hvor meget der kan ske i løbet af et halvt år med de her unge mennesker, som starter. Nu er der også et par lidt ældre med på den her, kunne jeg se igennem teltåbningen. Men det betyder utrolig meget, at der er nogle folk til at trække, og der sker en utrolig udvikling i løbet af 6 måneder, når man får mulighed for at arbejde med det hver dag. Og musiklinjen lige præcis er jo en af de linjer, som man også kan gå på her på produktionsskolen. Så nu har vi været rundt på de forskellige linjer og faktisk også fået gjort lidt reklame, hvis der er nogle elever derude, der kunne tænke sig at starte. Men ud over det, Jørgen, alt i alt, når nu vi lukker i dag, hvad vil du så karakterisere dagen som? Jamen, jeg vil godt give den et 13-tal. Så kan vi se, om dagen i morgen kan få lov til at leve op til det. Ja. Det håber vi på. Og folk er altså velkommen i morgen også. Og jeg skal så afslutningsvis sige her, at vi sender et uddrag fra Pilemøllefestivalen på mandag, så man kan se lidt mere, eller se et uddrag herfra i hvert fald. Så dagen i dag afslutter vi så med lidt mere skolemusik, og så siger vi ellers tak her fra TV Ishøj. My back, lost in the traffic, hauled into tragic, don't wanna get my ass kicked, so I walk in this minor state, don't end this, don't make me feel this way, I tell ya, life is a traffic jam, I'm stuck, when will you realize you're fucked, don't try to change my ways, I'm hopeless, sticking to the games we plan, stay focused, watch for the crazy ride, don't lie, high to the day we die, that's my life, tell me if you feel me, I tell ya, life is a traffic jam, sincerely, stretch your minds, both feet to fold, 3 voices you can't control, remember, break out, no doubt. Yo. Capital P in front of the L-A-Y-A-C-B-I-G-G. Song supreme, come both to be for the BLCs. You know it's deep, fuck the police, bring hold to the sheep. Straight up playing, all over DK and Copenhagen. Never masturbating, the bitch keep us waiting. We never pay them, we chase them and amaze them. If they got a man, we just face them with no fucking hesitation. Getting closer to God in a tight situation. Giving all the hoes an incredible erection. Memorable, lyrical, serial, imperial, and general vaginas. All players made material. Copenhagen's baddest, track made by the youngest member. The apprentice of the total package. And big face be the name. I came to bring the pain, the dangerous thing, knocking it over something in your brain. Yo, I'ma break out. Yo, yo, yo. We'll be right back.
check it out, check it out, check it out, yo. I break out, yo, yo. I'm mighty, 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 mighty. Let it all hang out. Break out. Out, out. I'm good together, everybody knows. This is how the story goes. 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 Story goes. Story goes. Story goes. This is how the story goes. Oh.